Jamen, så går jeg så her. Jeg er sådan, like, ved jeg ikke, 40 minutter hjemmefra, eller sådan noget på gåben. Måske mere, så ved jeg sgu ikke, hvor lang tid det kommer til at tage. Og så, så lige så ser det bare klunk. Eller den stil, ikke? Og så begynder den at køre helt underligt. Så vender jeg om, fordi her, jeg troede, det var noget med, at blokken den var fucket op eller et eller andet, ikke? Nej, det er det ikke. Og så kigger jeg sådan rundt, det var ikke blokken, og... Men ja... Nu er jeg så på vej hjem på den her scooter, som ikke kan køre. Virkelig let at trække, så jeg tror sgu, det er remmen, der er gået. Eller, ikke helt gået. Den hænger stadigvæk lidt sammen. Men jeg opdaterer, når jeg får lortet skiltet. Ja, det her... Hvis I ikke kan se, så er det et stykke rem. Det her, det er rempulver. Ja, og så se remmen herinde. Ja, det er jo pisse fedt. Der ligger mere rem hernede. Så jeg tror, jeg køber en i dag, eller så bliver det i morgen, og så kommer der en separat video op med, hvordan skifter man en rem. Så yes, det var faktisk bare det for den her video. Like, subscribe, add mig på Snapchat, følg mig på Instagram. De kommer op på skærmen lige om lidt, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej.